hedder Anne-Gud Henningsen. Jeg er skuespiller på forestillingen Tre Søstre, som spiller på Taastrup Teater. Jeg spiller Irina, som er den yngste af de tre søstre. Og hendes store, store drøm, det er at komme til Moskva. Hun drømmer og længes efter at komme til Moskva. Og for hende, der forestillingen strækker sig over 4-5 år. Og for hende, der handler det om, hvordan hun forsøger at gøre nogle ting, sådan så det kan lade sig gøre for hende at komme til Moskva. Men hun er ikke så god til at handle, så det bliver meget ved tankerne. Jeg hedder Pernille Jarlgaard, og jeg går i skole i CPH Vest. Hvad har du lavet i dag? Jeg har været i skole, hvor vi har lavet, vi har været til noget teater, noget workshop. Ja. Hvordan var det? Det var rigtig fedt, synes jeg. Det var rigtig fedt at kunne udfordre sig selv. Prøve at sætte sig ind i nogle forskellige roller. Og altså nogle forskellige roller, hvor de sagde, hvad man skulle gøre. Og se, hvordan man kunne klare det. Hvordan synes du, workshoppen har været i dag? Jeg synes, det har været rigtig sjovt. Vi fik lavet en hel masse lege, hvor man skulle lege rundt med sin personlighed, kan man sige. Det var fedt. Jeg synes, at det er en forestilling, som handler meget om længsel, og som handler om at ture og handle på sine drømme. Og det synes jeg, der er ret aktuelt i dag også, altså på en eller anden måde, at man ikke lader stå til, men tager sagen i egen hånd. Det kunne de her piger i hvert fald virkelig godt have brug for. De tror ligesom, at omverdenen sørger for, at det hele nok skal gå. Men hvis der ikke sker noget herinde, så sker der ikke rigtig noget. Tre søstre handler om tre søstre, som bor uden for Moskva, og som alle sammen længes efter et andet liv. Igennem forestillingen sker der forskellige ting. Der kommer mennesker på besøg i det hus, de bor. De forelsker sig, de bliver ulykkelige. Kommer de til Moskva? Det må man komme og se mere om. Glæder du til forestillingen i aften? Ja, jeg har glædet mig rigtig meget. Også fordi, at jeg netop har spillet den her søster. Og det er jo så det, jeg især vil kigge efter, eller se efter, om hvordan hun spiller den, i forhold til hvordan jeg spillede den rolle.